Hej og velkommen til mødet her i Navnbenyder. I dag skal vi tale lidt endnu mere om, hvordan vi får nedlagt regeringen, og hvordan at vi får overtaget hele verden simpelthen med alt det der lortepolitik, det skal ud, og vi skal have Nidder ind. I dag har vi formanden for Nidder med. Nidderflex. Ja, det var formanden for Nidder der, I kunne alle sammen høre ham og se ham, ja, i mødesalen. Og simpelthen, vi har fået ny en med, han er bombeleder, det er Osama Bin Laden. Og vi skal lige forklare ham lidt om, hvordan det er, vi gør her i Navnbenyder. Ja, lad os nu bare starte med at fortælle, at Navnbenyder, de hader simpelthen regeringen, og dem, det er noget lort, og de sælger rullepølser. Det er der ingen her fra Navnbenyder, der overhovedet gider at købe regeringens rullepølser. Altså. Lige meget den er fedtfattig eller ej, det er en stor regel. Man må ikke købe regeringens rullepølse. Det må man ikke. Så ved du, det var sommer. Eller skulle jeg kalde det Bin Laden, eller skulle jeg kalde det Lampe, det ved jeg ikke. Nå, altså. Og vi må vi hader folk, der skider rødt. Vi må simpelthen ikke lave rød lort. Og det er godt, hvis man laver grønt lort. Det er helt fint. Og Nidder, det er simpelthen en god ting. Og vi sælger produkter her. Produkter, det er Nidderflex. Det er ligesom cornflakes. Og bare regeringen, de har sådan noget åndssvagt lortecornflakes. Så skal vi sælger Nidderflex. Altså alle her i Navnbenyder, de får specielt Nidderflex. Og så bliver der solgt til alle dem, som også godt kunne tænke sig at være med i Navnbenyder, og eller ja, dem der tror på Nidder her, Navnbenyder, de får en anden slags Nidderflex her. Og ja, og vi skal lave nogle møder her om, hvordan vi får sådan nedlagt regeringen lidt, og ja. Så du er selvfølgelig bombeleder, Osama, og du skal, hvis vi giver dig besked om det, så skal du huske at faktisk at bombe regeringen, hvis vi giver dig besked om det, sådan, så er det ret gode ting, at du faktisk følger ordrene med at bombe regeringen, når vi siger. Og ellers så har vi også nogle andre mennesker her i mødet, og det er faktisk lige meget. Det er bare nogle andre mennesker fra Navnbenyder. Vi skal have sådan planlagt her nogle nye produkter, man skulle sælge, og lidt hvordan vi endnu mere får nedlagt regeringen end sidste møde for 3 sekunder siden. Ja. Godt. Formand for Navnbenyder, hvad har du af idé til, at man skulle kunne sælge mere end Nidderflex? Rullepøls og nidderpøls og ja, når du sådan sælger rullepøls, så var det der en fejl, du sagde det, fordi du ved, vi sælger jo kun nidderpølse. Ja, det er nidderpøls, det var også det, jeg mente. Og så tager vi også lige og putter nidder i nidderrullepøls. Kun nidder. Det var en god idé, og der er 50% fedt i, ikke også? Ja. Men jeg har en idé til et andet også, det er noget niddervand, og jeg ved allerede, hvordan vi skal lave det. Vi har et glas vand og et glas sukker. Vi hælder det sammen, og så sælger vi det. Hvad synes du om den idé? Den er god. Ja. Det er simpelthen, det er nærmest lige så meget som rullepølse. Hvis man ikke drikker det niddervand til nidderting, eller putter niddermælk i nidderflex, så er man ikke nidder, så er man regering. Og hvis man er regering, så bliver man spydet af i bilen. Ja, i vores nidderbil. Ja, nidderbil og nidderlol og nidder simpelthen det hele. Det er nidder. Og nu til Osama, som altså faktisk ikke har en mikrofon. Han skal sådan have en idé. Hvordan har du, Osama, til at bombe regeringens, selvom du ikke har en mikrofon? Ja, okay. Han synes, det var en god idé, at vi faktisk bombede regeringen. Ja, det synes jeg faktisk også var en god idé. Det er dagens møde om, hvordan vi får nedlagt regeringen med at bombe den. Og vi skal lige sige til alle jer regeringsmongoler her, der sidder og lytter med i vores møde, som er topt hemmelig. Lars Løkke, vi køber ikke din fedtfattige rullepøls. Og Pia Kjærsgaard, vi køber ikke din hamburg. Og Helle Thorning, ja. Vi køber ikke dine bukser. Nej. Og så den sidste ting, en tilfældig mand fra regeringen, han sælger fedtfattig kød, og det køber vi heller ikke. Det var bare for at sige det til jer. Vi gider ikke købe jeres kød. Og her nu, synes jeg faktisk, at vi er ret godt færdige med mødet her. Det synes jeg faktisk bare lige, vi skal sige til alle jer, når I går ud. Især dig her, formand for Navnbenyder, som er
møde navnet og alt. Det er vores regering her, eller ikke regering, vores... Ja, hvad skal vi kalde det? Hvad synes du, her namnoneret formand? Hvad skal vi kalde det, vi er, nu hvor vi er modsat alt i regeringen? Hvad hedder vi så? Vi kan jo ikke hedde en regering. Vi skal hedde Namboneder. Ja, men så... Ja. Jeg er også med i Namboneder, så man er lidt mongol, når man er det. Men, altså, ja. Det var en god idé, Namboneder skal hedde Namboneder her i Namboneder. Men nu vil vi komme ud fra mødet her, så står der en presse, og her formand for Namboneder. Du skal bare svare på alle åndsfælde spørgsmål, de stiller, og så skal du være glad for, at du er med i Namboneder, okay? Ja, det ved jeg da godt. Nå ja, det behøver jeg slet ikke forklare så. Ja, men Osama Bin Laden, vi ses i morgen til frokosten, og ja, herr formand, vi ses om lidt, når det er, vi har fået klaret pressen om, ja, deres ting. Og alle jer andre her, vi ses, hvis I ikke bliver spydet i vores Namboneder-biler ved at klikke på forkerte knapper. Så ja, og nej, ingen fra regeringen, vi køber ingen overhovedet rullepølse, eller hvad det er. Det skal I alle sammen huske, man bliver dræbt, hvis man køber deres rullepølse. Især deres spejpølse, den er så forfærdelig. Men vi skal lige have det normale, inden lige det sidste, inden vi går. Det normale og hellige nederritual. Jeg starter. Neder. Dig her, formand. Og så er det del 2, Osama Bin Laden. Det var godt, Osama. Du har endelig fået dig en mikrofon. Og det var det. Vi ses i næste møde, tror jeg nok. Eller, det ved jeg ikke, hvornår vi ses. Det er en retssag. Man må ikke have noget møde. Og hvis man er til et møde, så er man i regering. Det er en retssag. Ja, vi er omvendt. Et møde... Og når det er, at vi skal arrestere nogen, så er det et møde. Men nu er vi i gang med at trække tiden ud, fordi at vi simpelthen ikke gider at sige farvel til vores nederpølse, som vi sidder og spiser her. Men det er vi altså nødt til. Vi er nødt til at sige neder og ses næste gang.